Sølvroret, som det hed i gamle dage, Silver Rudder Challenge, som det hedder i dag, har start den 19. september. Vi glæder os super meget til at se alle sejlerne og til at se en masse interesserede fra hele landet forhåbentlig komme herned på havnen og se starterne. Der er 200 både til start i år, så det bliver rimelig vildt. Blandt andet er der en stor start, hvor der er 63 både, som skal over linjen her. Den er ret smal, der er sådan set kun 300 meter på tværs her, så det bliver spændende. Men det bliver også en stor udfordring, som kommer til at stille krav til sejlernes færdigheder, deres sømandskab og deres evne til at kontrollere deres egen båd. Som sagt, vi glæder os til at se, at der kommer til at ske en masse ting, også på nettet, så hvis man ikke har mulighed for at være i Svendborg selv, så kan man tune ind på silverrudder.com eller på bådnyt.dk, og så kan man følge med der. Muligvis vil man også som udlænding kunne kigge med på jagt.de og se, hvordan tyskerne vælger at fortolke sig læsen.